Hej, min skat. Jeg tænkte lige at dele solnedgang med dig igen. Og jeg har været rundt i byen i dag, og jeg har kigget efter mange forskellige ting. Og siden det er nogle overraskelser til dig, så desværre kunne jeg ikke vise her på video, hvad jeg har lavet. Men jeg er meget spændt, fordi det er noget dejlige vinterting, vi kan lave sammen, som jeg har forberedt. Og det er noget dejlige fastelavns ting, som jeg også har forberedt. Og det er, som du kan se, sikke en dejlig dag. Wow, vi havde sikke en stor blå vinterhimmel. Så alle mine tanker, alle mine aktiviteter har været med dig i dag. Hele formiddag og eftermiddag har jeg forberedt ting til os. Og jeg glæder mig meget til at dele alle de her ting med dig. Og under blå himlen har jeg cyklet rundt og tænk om dig, og hvor du er. Så det er bare en lille kort video til at vise dig, hvor smukt det er for vores Marley Papa vindue. Sikke farve har vi på himlen. Og sikke en stor, ren vinterdag. Jeg glæder mig meget, min skat. Jeg glæder mig virkelig meget til alle tingene, vi kan lave sammen. Og den skal vi lave snart. Om 2 døgn kommer du her. Jeg er klar til dig. Og værsgo. Jeg glæder mig til at stå her med dig. Og så kigge ud sammen på solen lille gang. Jeg håber, du havde en stor, himmelren dag og har været udendørs til at nyde dig vintervejr. Jeg elsker dig, min dejlige pige, og vi ses snart.